Hej folkens, her er Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Vi skal nok klare den sammen, os to. Undskyld. Jeg synes bare, jeg kom til at lyde som Hugo et kort øjeblik der til sidst. Anyways. Og det er godt nok længe siden med Hugo. Er du så færdig? Englands hjernen skal lige slås til her. Jeg skulle lige til at dreje over i den modsatte vejbane. Jeg tænker lige hurtigt sådan køre en runde, købe det der sådan, værksted der. Og så tænkte jeg egentlig, vi skulle ned på værkstedet. I ved, hvad jeg mener. Jeg tænker nemlig, at vi skal have det er længe siden, vi har kørt med en selvbygget trailer. Og ja. Sander foreslog lidt et CSC trailer mod pack mod ting. Den har jeg tilføjet, og så har jeg også tilføjet, det var egentlig i forbindelse med de andre mods, jeg tilføjet sådan et SIS, tror jeg, mod ting. Ja. En god blanding af det hele. Åh, vent lidt. Okay, så kører vi en trailer først. Hey! Kan du bestemme dig for, om du har lyst til at holde tilbage for mig eller ej? Dirtbag. Jeg køber bare traileren først. Det er også lige meget. Det er det ene eller det andet. Nu har vi i hvert fald muligheden for ligesom... jeg kan ikke tune den her. Hvordan fanden er det nu? Og så skal jeg købe den online og få den leveret til et værksted. Okay, så er jeg nødt til at tage værkstedet først. Så kører vi bare ud herfra. Det er okay. Det er okay. Der er styr på det. Eller. Ja, lad os nu se. Turn left. What? Jo, hvorfor kørte du ikke bare videre? Recomputing. Okay. Nå, inden vi kommer alt for meget i gang her, så vil jeg da gerne lige ytre min store gratitude over for jeres fantastiske support. Både på... helt seriøst, jeg laver en dansk video om ugen. Om ugensdagen her. Og det er seriøst den... Den serie, der er mest go i, det er mest kommunikation frem og tilbage mellem jer. Og det er fantastisk, fordi I alle sammen er så engageret i det her spil, og I tilslutter det i mine videoer. Det er bare dejligt. Så tusind tak for det. Det er jo, jeg ved simpelthen ikke. Jeg kan ikke sige andet end tak. Og ja. Jeg bliver altid sådan helt, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal takke jer. Og det lyder sådan, det bliver sådan lidt klichéagtigt, fordi altså alle de YouTuber jeg selv ser siger også tak. Nogle gange føler jeg lidt, de virker mere troværdige end jeg selv gør, men helt oprigtigt og helt forbundet af mit hjerte. Af hjertet, tak. Også fordi jeg så kommer til at fjolle omkring det. Altså, hvorfor skulle jeg sige af hjertet, tak? Jeg ved ikke, om det virker mere troværdigt, når jeg siger hjertet, tak. Som dronningen gør. I don't know. Nu begynder min lastbil at trille ud på vejen igen. Kom nu. Hallo. Ja, break. Okay, nu har jeg et værksted. Så skulle jeg vel kunne gøre sådan her. Trailer manager, er der ikke en trailer, the trailer purchase? Jeg har helt glemt, jeg har købt nogle mods. Altså, eller DLC, den der tror jeg er sådan en officiel DLC, faktisk. Den der ved jeg faktisk ikke helt. Standard-traileren... hvornår de er tilføjet? Har
Har der altid været tankvogn? Det kunne da godt være, at vi skulle prøve at køre en tankvogn. Det kan jeg faktisk ikke engang huske, har der været det. Det her virker ikke som... Det er reklame for spiludvikleren. Skal vi... Også bare tage en standard, kan vi? Jo, jeg kan være en af moddene. Fordi jeg tror nemlig også, jeg har sådan, du ved... Modten. Ej, vi gider ikke gider vi køre med Chrome. Chrome? Er det en Google Chrome? Nej, den skal være mailet, skal den ikke? En traksler. Ja, det er fint. Og skal vi se, om vi kan... Kan man lave den i samme mailing som lastbilen? Det kunne jo være sejt. Det kan man ikke. Er det den der, der er firma... Oh my god. Ja, jeg tror selv, vi lige prøver at se, om ikke vi kan vælge noget farveværk. Der skal den bare være uniform. Den der kunne måske også være meget bladet. Hvad nu hvis vi lavede den der? Du kan ikke huske den blå farve, vi bruger her. Ja. Er noget den du har, tænker jeg. Hvis vi så kører sort på den, hvad siger vi så? Sådan okay, simpel. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget det er. Jeg synes, den er ikke så meget på den. Åh, kan der komme den? Det er bare fordi, det prikker. Nå, jeg prøver at se her engang. Reservehjul. Chrome box. Painted box. Kan man så male den? Ikke rigtigt. Det ved jeg ikke engang, hvad betyder det her. Rear banner. AD, jeg ved, hvad det er. Jeg har ikke set nogen danske lastbiler køre med det mærke der. Det er bare mærkeligt ud. En vandtank. Ja, det er fint nok, det der. Hvad siger vi her? Jeg synes, det virker rimelig standardagtigt. Det kan godt være, at jeg lige skulle prøve at kigge... herover. Om den her giver mere... Så er der food stuff only. Nej, den giver da det samme. Så, nah. Nej, den giver sådan semi meget det samme egentlig. Så den eneste forskel på det her er i reelt set bare det her Swatchen Müller. Ser det ud til.
Så lad os gå tilbage. Jeg er ret sikker på, at den her, den er ny. Jeg kan i hvert fald ikke huske, at jeg nogensinde har set den før, men de er temmelig lidt med, at man kan male de der kasser der. Det kunne være meget bladret, hvis de kunne have været andet end hvidt. Oho. Sexy. Ja, det kan man godt. Også fordi der er de der bånd på, så kunne de godt være chrome. Chrome. Faktisk. Ikke andet? Nej. Åh, der var lidt her. Det er de samme, er det ikke? Er der lidt mere nu? Hvad vi kører i? Vi kører en DAF. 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 Skal jeg lige tænke mig om. Skal være den anden vej jo. Vi kører ikke i England. Eller jeg beslår, at vi kører i England jo. Kan den ikke spejlvendes? Nej. Det kan tilsynende godt glemme. Så er det ikke sjovt. Så bliver det den der. Easy Rider. Ja, det er med hvid dæk. Tekst. Standard painted. Jeg skal gå gennem blå farve. Hvid er også finere. Eller creme. Creme de la creme. Det var egentlig fordi, der var så meget meget ekstra, så meget mere, hvad siger man? Glimmer. Confirm. Vi skal også nå at køre en tur alligevel. Purchase. Vi vil gerne have den leveret. Ja tak. Og hvordan er det så med at få den monteret? Så skal jeg nok ind i Trailer Manager. Og så skal jeg sige den der. Og så skal jeg sige Use. Ja, det vil jeg gerne. Sådan. Og lad os lige hoppe ud. Ikke. Oh yeah. Så det er bare at tage jobs. New brand of trailer. Cargo goods. Jeg vil gerne prøve, om ikke jeg kunne få noget til Southampton eller Dover. Swansea, Southampton, yay, mælk. Den vil vi gerne have. Let's go. Let's go. Hey, oh, let's go. Ja, vi skal ud og til Venstre. Jeg skal lige se jer her engang. Vi kommer over i krydset her, eller i svinget. To sekunder. Jeg ved godt, jeg ikke kører så stærkt. Den der. Nej. Den der. Og den der. Jeg skal lige hurtigt have et sin screenshot.
Ja, den er hjemmelavet. Nå, den. Okay. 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 Og nu begynder det at regne smukt. Ups. What? 4 damage. Slap nu af, mand. Jeg købte bare på en ring. Der var ikke noget. Hvad fanden? Jeg ved ikke, exit now. Jamen, det gør jeg da bare, så. Jeg synes, jeg skulle til at sige noget. Nu glemte jeg det. Jamen. Nå, lige meget. Noget helt andet. Jeg synes godt nok, at jeg har travlt på arbejde i øjeblikket. Hold nu sunshine. Ingen stress eller noget, bare travlt. Jeg ved ikke, om I kender det. Nogle gange, så er det bare... Ja, så er det sgu lige... Så er det lige lidt overvældende. Nej, vi er sådan på vej ud af en kontrakt, og så er vi på vej ind i en anden kontrakt, og det er bare sådan nogle små kontrakter til, I don't know, 100, tror jeg, millioner om året eller sådan noget. Så det er sådan semi-store kontrakter, må man sige. Så, super spændende. Det er ikke det. Hold nu kæft. Alle de der ting der, men I har forpligtet jer til at levere det her i kontrakten, i forbindelse med, når I skal ud af kontrakten. Så skal I levere en masse data, som vi skal bruge i forbindelse med, at vi skal have en ny leverandør til at fortsætte, hvor I slap. Sorry, jeg skulle lige have en mund fuld vand. Så det er jo... Southampton. Så det er jo... ja. Det er hårdt at skal opsøge det også, fordi... Lidt ligesom hvis man bliver fyret selv for et job, så er det sådan lidt... Og hvad man har 3 måneders opsigelse. Ja, alt efter overenskomst selvfølgelig. Men så skal man jo... Skal man ligesom... overbevise sig selv om, at... Det er i ens bedste interesse at arbejde, som om man stadigvæk var fuldtidsansat og ikke var fyret og sådan nogle ting. Det gik ikke super godt. Det har bakke halvøjse kørende. Og det går nok. Man skal overbevise sig selv om, at man skal blive ved med at levere den samme vare, selvom man egentlig er blevet fyret. Og det tænker jeg måske, man kan sætte sig ind i. Når det så er en hel virksomhed. Så tænker jeg, at man kan jo godt have nogle, hvad skal man sige, direktionschefer i den virksomhed, der driver det, man nogle gange har kontrakt med dem. Men hvis ikke de sådan ligesom er super gode til at... Ej, det går helt galt. Ja. Det er fordi, jeg snakker samtidig. Hvis nu bare ikke sagde noget. Nå, anyways. Det er nemt nok for cheferne at sige, at selvfølgelig leverer vi varen hele vejen til allersidste sekund, at vi kører den kontrakt for jer. Men et andet er jo så, når folk er jo også bare mennesker. Og det er trods alt ikke direktionen selv, der driver det hele. Sådan der er en praktisk ude på stedet. Så ja. Når man så får en ny leverandøjning, der skal til at levere den vare. Det glæder vi os helt vildt meget til. Men det er også sådan... forkert knap. Prøv lige at høre, det lyder da faktisk meget realistisk, gør det ikke? Very interesting. Nå. Men ja. Den nye leverandør glæder vi jo så selvfølgelig rigtig meget til. Og det er jo ikke fordi, sådan
den rent tekniske del af det, de skal levere, altså vedligehold af al vores tekniske anlæg, det er vi ikke i tvivl om. Det er vi ikke i et sekund i tvivl om, at det kan de egentlig godt. Problemet er lidt, at de nok aldrig nogensinde har haft så stor en kontrakt, som de så har med os. Hvilket så gør, at de er på den måde jo er uerfaren. Og ikke fordi, altså mig og mine kollegaer er jo... Det er også første gang, at vi laver en implementering af en ny leverandør. Men vi ved jo så godt, hvad vi vil have af data, og vi vil gerne se for den nye leverandør, vi vil gerne se nogle planer for, hvordan har de tænkt sig at vedligeholde vores anlæg, og hvordan vil de sådan gøre det fra dag 1. Sådan, så vi kan se med den plan, der kommer fra den anden leverandør i forhold til noget. Altså, hvor slipper de? Og hvordan tager den nye fat? Sådan, så vi ikke ender med at have en periode, hvor at ingenting sker. Fordi man ikke er klar. Altså, det virker ret simpelt, men det er også super kompliceret. Også fordi, at, som jeg siger, jeg har jo udstyr, som den gamle... crap, jeg lavede en dansk fejl. Og I sad og tænkte... Ja, Ravne. Nå, ingenting gik galt. Det gik... Okay, hedder det nok nærmere. Så kører vi i det her kedelige vejr. Jeg tænker, det er vel sådan vejret altid er i Storbritannien, er det ikke? Så nej, det lyder simpelt, men det er også super kompliceret. Fordi den ene leverandør slutter jo så kl. 23.59, og den nye leverandør tager over kl. 24.00. Hvad laver du dig foran? Hvorfor det ikke, at du svinger? Hvis du svinger ind i mig nu, så... Altså, brænder jeg fuldstændig. Nej, det gør ikke. Nej, vores nuværende leverandør kører rundt med ting i bilen, som den kommende leverandør jo skal have. Og hvordan fanden gør man lige det, når den ene kører til 23.59, og den skal tage over kl. 24.00? Jeg ved ikke, men det må de jo lægge en plan for. Vi har i begge kontrakter, har vi jo den ene, den udgående kontrakt står der, at de skal være alt behjælpelige og planlægge sammen med tidligere leverandør. Nej, nuværende kommende leverandør. Og den anden skal omvendt, ikke? Så. Det skal nok gå. Men det er sådan lidt, når den nye leverandør ikke sådan helt formår at levere, hvad skal man sige, papir, dokumentation på, at der er fremskridt. Eller ikke formår at rapportere tilbage omkring, at der er fremskridt og sådan nogle ting. Så når man er blevet en lille smule nervøs, har de styr på det? Og der kan man så sige, at mit job går så ud på at presse dem i. Få nu leveret noget, vi kan bruge til noget, sådan, så vi kan se, om vi har styr på det. Fordi et eller andet sted, så tror vi på, at I har styr på det, men vi kan ikke vise det over for vores ledelse. Og vores ledelse, hvis ikke de kan se det, så går de til jeres ledelse. Så vi har sådan ligesom en fælles interesse om at få det her til at fungere. Ikke? Super spændende, super komplekst. Også en lille smule stressende. Fordi min leder kommer til mig og siger, hvordan er jeres mavefornemmelse? Har de styr på det? Jamen, vi ved det faktisk ikke rigtigt. Okay, det tager jeg videre med. Og så går han til deres chef, og så siger vi ser ikke nogen progression, eller I får i hvert fald ikke formidlet, at der er en progression. Det skal vi altså have noget papir på, nogle tal på. For eksempel vil sige, inden for VVS, I har en plan om at ansætte 32 teknikere. Vi er nået at ansætte 8. Og vi har planen om at nå de her 32 inden kontraktstart, eller vi har en plan om at nå de her 20 af dem inden kontraktstart, og så tager vi de sidste 12 efter kontraktstart hurtigst muligt, gerne inden den eller whatever, sådan som man kan sætte nogle procenter på og sige, men okay, i forhold til planen, så er det 32, og vi har nået 8, derfor har vi kun nået 20%, 25%, vi kan ikke regne, men det er okay. Og det er sådan nogle tal, vi skal have ud. Så det er simpelthen, jeg prøver at tænke pisken for. Men samtidig, så skal man jo stadigvæk køre den anden kontrakt. Var det bare mig, eller fløj den der vi? Jeg tror, den gjorde. I det mindste klarede vejret op.
Jeg kunne snakke i flere timer omkring omkring det her. Og uden sådan... Der fløj den igen. Det er som om, at det er kun min lastbil, der sådan ligesom kører ned i den der funkel. AI-bilen flyver bare flot. Så nej. Jeg kunne godt snakke mere om det her, men det er også lidt svært, for jeg vil helst ikke rigtig være for konkret. Jeg tror godt, hvis der er nogen af dem, der ser med, der ved, hvem jeg er, så ved I jo også godt, hvem og hvordan og hvorledes. Men der er ikke nogen grund til at begynde at pege fingre og råbe og ting og sager. Det er der ikke nogen grund til. Så. Jeg tænker, jeg kan blive mere konkret. Men jeg tænker til gengæld, at hvis I nu læner jer tilbage og slapper af, så tager vi det sidste stykke af turen som en speedy up del med lidt musik. Ups. Så stærkt kørte det da ikke, gør jeg? Upsie. Ja, det tror jeg ikke lige, vi græder os ud af. F6. Nej, ikke cancel job. Det var ikke det, jeg ville. F7. Tow service. Oh no. Jeg ved, om jeg rører tilbage til... Let's find a new route. Ja, jeg bliver trukket hele vejen til Southampton. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror helt vejen. Nå. Jamen, I får en meget hurtig speedy up bit. Og så ses vi sådan, når vi skal til at bakke, tænker jeg. Okay, hold da ferie, den der med at gå helt, helt galt. Så da jeg kom tilbage, så var det sådan lidt, jeg var lige ved at køre uden at reparere lastbilen. Det kunne have... Hold da, fået en bøde. Det kunne have været kønt. At jeg så havde kørt afsted uden at reparere lastbilen, sådan, så den ville gå i stå hele tiden, så man skulle bruge en masse tid på at starte den. Det er sådan ligesom straffen, ikke? Så reparerede jeg så, og så opdagede jeg, okay, mit søvnbehov var måske sådan rimelig stort. Jeg havde brug for søvn. Punktum. Nå. Okay, så måtte jeg hellere sove. Og så fik jeg lige vendt fejl trykket to gange. Så jeg endte med at sove to gange. Så nu er jeg sandsynligvis mega late.
får en kæmpe bøde for det. Yep. Jeg er kun 9 timer for sent. Okay, jeg havde sådan set regnet med, at jeg ikke havde fået noget som helst for den her tur. Øj, kramper. Ja, ellers så gik turen jo sådan set meget fint. Nå, jamen altså, nogle gange så går det bare galt. Og så er man bare nødt til at acceptere, okay, nu er det gået galt. Lad os bare køre. Nå, ja, forresten. Så nåede jeg lidt ud af bilen og gik derop, for mig nok nødt til at tanke, hvis jeg skulle kunne køre hele vejen. Så det skulle jeg også lige. God damn. Nå. No. Anyways, lidt lettere crappy tur, men jeg håber, at I nød videoen anyways. Og hvis I gjorde, så giv den tommelfinger opad for at vise jer support. Hvis I har spørgsmål, anbefalinger til mod, whatever, bare sig noget sjovt, så gør det ned i kommentarfeltet. Hvis I er nye her, så overvej at abonnere. Og det sidste, jeg bare gerne vil, det er at ønske jer alle sammen en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.